Jeg er begyndt at forberede mig til oktober, til hvad for nogle strømper jeg skal strikke i oktober måned, og hvad for nogle strømper der skal være med i den her samstrik, strik Halloween strømper. Og det vil jeg vise dig noget af min forberedelse til. Velkommen til Strik Romantik strikker strømper i oktober. Jeg hedder Karin, og jeg vil tage dig med ind i mine forberedelser til oktober. Jeg vil tale lidt om, hvad for noget garn jeg har tænkt mig at bruge, hvad for nogle pinde jeg har taget frem, som jeg gerne vil bruge, og så vil jeg tale lidt om nogle opskrifter, jeg har tænkt mig at kigge på her i oktober. Til allersidst i den her video, der vil jeg klippe nogle andre videoer ind. Delvis så vil jeg klippe den ind, der handler om vores samstrik-strikstrømper i oktober. Så hvis du ikke har set den, så vil jeg lægge den ind i slutningen af den video her. Og så vil jeg også lægge den video ind, hvor jeg præsenterer mig selv og min strikkehistorie. Og hernede i feltet, der vil jeg skrive, hvor ligger de henne rent minutmæssigt, så man kan springe over, hvis man ikke vil det. Men begge dele kommer til at ligge som det sidste i videoen, så kan du bare slukke, hvis at, du har set dem eller ikke er interesseret. Men lad os starte med at tale om noget garn. Altså, efterår og Halloween er for mig lidt to sider af samme sag. Halloween kan godt have sådan nogle lidt mere hissige farver end efterår generelt, men for mig kan det lidt af det samme. Jeg har fundet lidt garn frem, som jeg vil vise, og jeg vil lige sige, det købt og betalt af mig selv det hele. Der er ikke noget af det, der er foræret i forbindelse med det her. Det er kun garnet til giveawayen, som der er sponsoreret. Så har vi lige det på det rene. Jeg vil starte med at tage en selvstribende frem her. Den her, som er fra A Lonely Sock Lady, Lone. Den hedder Autumnal Forest. Og det er simpelthen virkelig autumnal. Altså fine, fine, fine efterårsfarver. Og jeg er jo sådan en, der kan have efterår hele året. Jeg elsker efterårsfarver, jeg elsker efterår. Så for mig, der kan den her altså bruges hele året. Jeg synes, den er så smuk. Det var Lone. Så har jeg fundet den her frem. Det er midnatstrik Nina Berg. Den er den smukkeste grøn, cirka jeg nogensinde har set. Den kører i nogle lidt mørke, men også virkelig fine, klare toner. Jeg er så pjattet med den, og jeg glæder mig så meget til at prøve den her af. Det er Ninas Moonwalk Sock, som er en blue-faced lister. Jeg har ikke prøvet at strikke i BFL før. Og det var faktisk derfor, jeg købte den her for noget tid siden, fordi jeg tænkte, skal jeg lige prøve den der Moonwalk-base der? Men jeg har ikke lige nået dertil endnu, men det skal jeg nå her i oktober. Den her, Sauberbarl, det er shoppelvolle. Sauberbarl, og så hedder den Crazy. Det er sådan en farveskiftende garn. Den har sådan lidt det der look af håndspundet garn. Den kører i de der virkelig fine, gyldne, brune, grønne toner. Det her, det er et nøgle, jeg har fra min Shifty. Og altså, jeg nændede bare ikke at aflevere det tilbage, for jeg synes simpelthen, det er noget af det fineste, fineste, fineste garn. Så der skal lige strikke strømper af det. Så var jeg til fyraftensstrik i går hos Fynsk Fiberflid. Og der fandt jeg det her. Det er også shoppelvolle. Se om jeg kan holde dem alle tre. Der er det ikke bare, skriger det ikke bare Halloween. Jeg synes simpelthen, de er så flotte. Ikke sådan hver for sig. Så synes jeg faktisk ikke. Jo, den her synes jeg er mega flot. Men den her, de er det, jeg vil kalde for meget hver for sig. Men hvor er de flotte sammen. Altså, det er da
For mig, der er det her virkelig Halloween. Jeg kunne ikke lade dem være. Det kunne jeg simpelthen ikke. Og det er altså ikke, fordi jeg mangler strømpegarn, men det gjorde jeg jo så alligevel. Det er jo, hvad der kan ske. Så har jeg lidt andre. Det her, det er nogle... jeg tror nok, hvis jeg ikke husker helt forkert, at det her, det er noget Lone fra Lonely Sock Lady, nogle minier, hun har farvet. Måske hedder den her Acetate Gold. Den her kan jeg simpelthen ikke huske, hvad hedder. Men nogle virkelig, virkelig lækre minier, som også er det, jeg vil kalde efterårsfarver, som jeg også har fundet frem. Så er den her, det er en rest fra noget Manos del Uruguay. Det er noget Alegria. Så det er også en trompegarn. Har sådan en, jeg tror sådan, den hedder sådan et eller andet brass, så hvis jeg ikke husker helt forkert. Men den har også en virkelig fine chancerer i sådan nogle gul til gylden guld. De er virkelig fine. Men dem tænker jeg også, at jeg kan bruge på en eller anden måde. Så var der også lige det her, der lå og kiggede på mig. Det er strik i Danmarks hjerte. Farven, som Nina Bav, hun lavede i foråret. Den har jeg simpelthen lige... Der er faktisk ret meget af tilbage her. I virkeligheden, hvis jeg fandt den perfekte kontrastfarve, så tror jeg, at der godt kunne blive et par strømper kun i den her. Men det var nogle af de ting, som jeg havde fundet frem til at strikke i her i oktober. Når nu vi skal strikke strømper i oktober, så kan det jo godt være, at jeg kommer til at have mere end et par på pindene. Det kan jo godt være, at jeg er nødt til at have et par, der kræver lidt mere, noget mønster, jeg ikke har prøvet før, og noget vanilla, og måske også et mønster, som jeg egentlig godt kan i hovedet. Det kan man ikke helt vide. Jeg er rigtig glad for at strikke på Magic Loop. Jeg kan godt lide at strikke på Chao Goose Red Lace Twist, hedder den vist. Jeg skal kigge her. Jo, Twist Red Lace Interchangeables. Den synes jeg har en mega lækker wire. Jeg bliver faktisk en lille smule hysterisk, hvis jeg er nødt til at strikke Magic Loop på en dårlig wire. Den her, den har ikke noget hukommelse. Og den kommer ikke sådan til at sno sig og være træls. Det fungerer. Så synes jeg, at deres stålpinde har nogle virkelig fine spidser. Man stikker sig ikke på dem, men det er jo også til at få fat i maskerne og sådan noget. Så det er klart min favorit strømpe pind. Det er den her 13 cm pind og 55 cm wire fra Chao Goose. Og dem har jeg 2-3 stykker af, og jeg kan også godt strikke på den, der hedder 225. Det skal jeg lige sige. Jeg bruger 2,5 for det meste, ved mindre opskriften siger noget andet. For mig, jeg bruger størrelse 39 i sko, og jeg slår 60 masker op på størrelse 2,5. Det er det, der passer mig. Så hvis jeg skal have en mønster, hvor der er 64 masker, så vil jeg så tage en 225. Hvis jeg skal have et mønster, hvor der er 56, så vil jeg tage en 275. Men i udgangspunktet, hvis jeg ikke er noget mønster, der vil bestemme noget for mig, så er det 2,5 og 60 masker. Det er min favorit, men når det er sagt, så kan jeg jo også strikke på alt muligt andet. Altså, det skal da ikke komme an på det der. Jeg kunne for eksempel godt strikke på de her metalpinde, strømpepinde, double pointed needles fra Chao Goose. Det er også 2,5, og det er også stål. Det er så bare dem der, det vi kalder strømpepinde på dansk, eller double pointed needles på engelsk. Det kunne jeg også sagtens finde på at strikke på. Det der er ved dem, det er min datter, Christine, der er lige lidt over 2 år. Hun stjæler dem, mens de sidder i striktøjet. Og det er lidt træls. Så det er ikke så tit, jeg bruger dem. Afhængig af, hvad det er for noget garn, jeg skal strikke i, så kunne jeg også finde på at tage bambuspinde.
Det her, det er også Chaugu. Jeg er kæmpe fan af Chaugu. De er lidt mere, altså det sidder lidt mere fast på dem. Så hvis man har en meget, meget glat garn, så kan det være fint at tage dem her i stedet for stålpindene, som er lidt mere glatte. Dem har jeg jo som sagt i alle størrelser, så men 2,5 min favorit. Jeg har også Crazy Trio. Det er de, der laver dem. De fungerer fint nok. Men det er ikke sådan noget, jeg er faktisk mere glad for dem som ærmepinde, end til strømpepinde. Når jeg sidder med et ærme, der sidder fast på en trøje eller en cardigan, så synes jeg, at de her de er rigtig gode. Fordi så synes jeg, det bliver lidt noget mokkeri med en... når man både skal dreje trøje, og så skal man også have Magic Loop til at køre. Så der, det er faktisk... De her, det er strømpepinde, men jeg bruger dem faktisk meget sjældent som strømpepinde. Men jeg har dem, så hvis jeg løber tør for pinden, så kan man lige finde det frem. Så er der jo også... Det er til gengæld ikke min favorit. Det er også Chaugu. Det er dem her, der hedder 9 inches. Det er, hvis det, jeg tror, det er 23 cm. Hvor man kan strikke rundt i strømpestørrelse. Jeg har dem både i metal og i bambus. Det, jeg synes, de her de er gode til, det er, hvis man skal strikke mønsterstrik. Der, altså, hvor man kun strikker ret, og så skal have styr på flottering også. Der synes jeg altså, at de her de kan noget. Det skal lige siges, at jeg nok ikke har helt givet dem en fair chance. Og alle siger jo, at det her det skal man vende sig til. Og når man først har vendt sig til det, så fungerer det super godt. Så måske skal jeg sætte op som et mål for mig selv i oktober, at jeg faktisk skal strikke et par på dem her. Det må vi lige se, om det bliver til noget. Men jeg har dem. Og hvad skal jeg så strikke her i oktober? Altså, jeg er jo typen, der altid har en vanillasok på pindene. Den der, jeg kalder Karins yndlingssok. Det er 60 masker, pind 2,5. En rib, glatstrik, shadow uphill, glatstrik, stjerne 2. Den er bare dejlig, fordi den kører på automatpilot. Så den skal jeg selvfølgelig have på pindene. Så skal jeg også have den her String of Lights. Det er den opskrift, som Malene og jeg skal bruge til vores knit-along strik Halloween-stopper. Det er sådan en forholdsvis simpel med noget rib. Det er ikke bare sådan, det er sådan lidt en broken rib, tror jeg det hedder. Nej, det ved jeg ikke. Men den skal jeg i hvert fald også have på i noget selvstribende garn. Og den har en kilehæl, som jo ellers ikke er min foretrukne hæl, men den kilehæl, der er i den opskrift her, den passer faktisk min fod rigtig fint. Så har jeg aftalt med Hanne Black, som jeg kender fra Instagram, som også er en virkelig dygtig og erfaren strømpestrikker, at vi skal strikke den opskrift, der hedder Vanilla is the New Black. Der er en hæltype i, jeg ikke har strikket før. En strong heel. Og jeg har været nysgerrig på den rigtig længe, jeg har bare ikke lige nået til det. Og der var Hanne så enormt sød at invitere mig med til, at vi skulle strikke den sammen. Så det glæder jeg mig også rigtig meget til. Åh, må ikke jeg skal strikke en eller to til? Jeg tænker, at det kunne jo være, at Maja over for Jaffa Laff, hun kom med et godt bud her til den første. Hun har jo den her samme strik, strik danske strømper med Jaffa Laff. Det kunne jo godt være, at der var et rigtig flot Socktober-bud fra hende. Men ellers så kunne jeg jo tænke mig, hvis I alle sammen ville skrive hernede i kommentarerne, hvad for en strømpe I kunne anbefale mig, hvad for en strømpe I skal strikke, og om I har nogle gode idéer til et eller andet. Det kunne jo være, at jeg kunne blive inspireret og måske prøve noget nyt. Det kunne være rigtig dejligt. Så... Det ville være mega
Fantastisk, hvis I havde lyst til at dele jeres tanker omkring mønstre til sokker hernede i kommentarfeltet. Det var det, jeg havde i dag. Og nu vil jeg lægge to videoer ind. Først så vil jeg lægge den video ind, der handler om samstrikken, strik halloweenstrømper. Og derefter så vil jeg lægge en video, som er en præsentation af mig selv. Begge videoer, de er allerede offentliggjort her på YouTube-kanalen, så hvis du allerede har set dem, så kan du bare springe dem over. Men nu vil jeg sige farvel og tak for i dag, og så håber jeg rigtig meget, at du har lyst til at give mig en kommentar med, hvad for nogle strømper du skal strikke, eller du synes, jeg skal strikke her i Socktober, så jeg kan blive meget klogere og få en masse inspiration. Tak for i dag. Hej hej. I Socktober 2022's samstrik, der skal vi strikke halloweenstrømper. Og nu vil jeg fortælle dig, hvordan du kan deltage. På lørdag er det den 1. Socktober. Så begynder den her måned, hvor vi alle sammen har mulighed for at være sammen om at strikke strømper i vildskab. Det bliver så fint. Malene fra Strik og Musik og jeg har en samstrik. Den hedder Strik Halloweenstrømper. Vi har tænkt os at strikke det her mønster. Det hedder String of Lights, og det er fra den designer, der hedder Sock Witchery. Vi strikker i selvstribende garn, og det her det er et prøve, jeg har lavet for at vise jer, hvad det er. Og den er strikket i det garn, som Lone fra Lonely Sock Lady farvede sidste år til Socktober. På lørdag, når det er 1. oktober, så kommer hun med et nyt Halloween garn, og det ved vi slet ikke, hvordan det ser ud, men de er spændte, og vi glæder os til at se, hvad Lone har fundet på. Det er ikke et krav, at du strikker hverken det her mønster, eller at du strikker i det her garn. Du skal bare ind på hashtag strik halloweenstrømper, lægge det bud op, du har på, hvad en fin halloweenstrømpe kan være, og så er du med i konkurrencen. Der er to præmier i den her samstrik. Det ene præmie, det er fra A Lonely Sock Lady, fra Lone, og det er nemlig hendes Halloween 2022 garn. Så et fed af det er den ene præmie. Den anden præmie, det er et fed garn fra By Kielerik. Så den 1. november, når vi alle sammen har strikket strømper og lagt dem op på hashtagget strik halloweenstrømper, så vil Malene og jeg trække lod om, hvem der har vundet de her præmier, og der bliver selvfølgelig to vindere. Hvis du gerne vil strikke den her strømpe sammen med mig og Malene, så er det her mønster, som hedder String of Lights, på tilbud. Der er 30% i anledningen af Socktober. Så inde på Ravelry, der finder du designeren Sock Witchery og mønsteret String of Lights, og så får du 30% på det her mønster, hvis du gerne vil strikke det sammen med Malene og jeg. På lørdag, der kommer Lone med sit 2022 garn, så der er det inde på webshoppen af Lonely Sock Lady, hvis du gerne vil strikke i hendes selvstribende Halloween garn. Det er som sagt ikke et krav, nogle af delene, for at deltage i samstrikken. Så er der ikke mere tilbage end at sige rigtig god fornøjelse med at finde mønstre, garn og strømpepinde frem, så vi alle sammen kan komme i gang på lørdag med at strikke Halloween strømper. Rigtig god fornøjelse. Velkommen til Strik og Romantik. Jeg hedder Karin, og i den her video vil jeg fortælle lidt om min strikkehistorie og hvem jeg er. Mit første rigtige minde om at strikke noget, der var noget andet end ret og vrang frem og tilbage, det var, at min faster Susanne, hun gav mig strømpepinde og noget lilla meleret strømpegarn fra brusen. Og så fik vi slået op, og jeg fik lært at strikke strømper med kilehæl. Jeg husker det, som om at vi gjorde det på en aften, men det kan jo simpelthen ikke passe. Så måske har det været hen over julen, hvor vi har ses mange gange, og vi ses også rigtig mange gange til fødselsdag i januar. Så måske har det været sådan der jul-fødselsdag-perioden i slutningen af december, starten af januar, hvor vi har arbejdet med den her strømpe. I hvert fald fik jeg lært at strikke strømper med kilehæl, allerede da jeg var sådan cirka 10 år gammel.
så fik jeg nok lagt de her strømper lidt væk. Og det næste, jeg sådan kan huske, at jeg sådan har strikket, der var noget. Det har været op omkring år 2000. Så der er jeg jo op omkring sådan om 18-20 år gammel. Og der var der nogle veninder, der begyndte at strikke strømper og handsker og huer. Så jeg fandt strikketøjet frem igen og arbejdede med de her. Jeg husker især, at jeg strikkede handsker. I 2012, der ventede jeg vores søn Christian. Og der begyndte jeg så at strikke igen. Der strikkede jeg djævlehuer. Og det husker jeg som om, at jeg sådan helt forfra skulle lære at lave nogle sådan helt basisteknikker. Så der må have været gået noget tid der med noget andet, som gjorde, at jeg sådan havde glemt, hvordan man lavede udtagninger og indtagninger og sådan noget. Der fik jeg i hvert fald hjælp til nogle ting. Jeg så kigger i min kurv med forskellige strikkede ting og sager, så kan jeg se, at det næste, der er at finde, det er sådan en pussy hat. Og det er jo sådan en 2017-ting, sådan en imod Trump-bevægelsen. Og så er det bare huer, der er strikket igennem længere tid der. Alle mulige huer her, noget mohair, noget merino, forskellige udgaver. Og det er det altså helt op til omkring foråret 19, vinteren 19, hvor jeg fandt en bog i Netto, hvor der var nogle selvbovanter i, sådan nogle luffer, i mønsterstrik. Og det vidunderlige ved ikke at vide ret meget, det er, at man heller ikke ved, hvad der er svært. Så jeg begyndte at strikke selvluffer. Og jeg havde aldrig strikket mønsterstrik før. Men på en eller anden måde, så kom jeg igennem. Så det var der, vi ligesom var. Og det var sådan set det, der startede min sådan rigtige fascination af strik. Det var der, hvor jeg begyndte at strikke trøjer og strikke efter mønstre og tage kurser. Charlotte K., hun startede sin medlemsklub op første gang der i foråret 19. Og der var jeg med helt fra starten. Og så var der jo strikkepodcast, der var begyndt at komme frem på det tidspunkt. Og altså, i større antal var de begyndt, at der havde været strikkepodcast længe, men det sådan begyndte at være en ting der. Og så blev jeg lige så stille suget ind i den her verden og blev mere og mere fascineret og mere og mere glad for det og mere og mere afhængig af det. Det her med at have pindene i hænderne og lave de her rytmiske gentagende bevægelser, så hjernen ligesom fik ro og kroppen også. Så det var min vej ind i strik. Og derfra har jeg jo ikke set mig tilbage, og det kan man jo se dokumenteret på Instagram og alle mulige steder, hvordan jeg har strikket lige siden. Og mig sådan privat kan man sige, at jeg er født i 1982. Det vil sige, at jeg er 40 år gammel. Jeg bor her i Nyborg i et rækkehus sammen med Michael, vores to børn, Christian på 9,5 og Christine på 2 år. Jeg arbejder som ergoterapeut i en af Region Syddanmarks dagtilbud for voksne udviklingshemmede, og det ligger bare sådan nogle få 100 meter hernede ad vejen. Så jeg har et liv, der er meget sådan lille her omkring, hvor vi bor, og det trives jeg rigtig godt med. Det passer rigtig godt til mig, at jeg kan bruge min energi på det, jeg vælger at bruge den på. Og det kan jeg, sådan som tingene er skruet sammen lige nu. Når jeg ikke er sådan strikker og ergoterapeut og kæreste og mor, så kan jeg rigtig godt lide musik og sang og teater. Jeg har gennem rigtig mange år været med på det, der hedder Nyborg Voldspil, som er Danmarks ældste friluftsscene, amatørteater, hvor man laver teater både sommer og vinter. Det er jeg ikke så meget lige nu, fordi at små børn og teater, det passer ikke så super godt sammen. Men jeg synger i koret og forsøger at være lidt med på sidelinjen i det omfang, der er mulighed for det. Det er i hvert fald en ting, der har optaget mig meget gennem mange år, og jeg er sikker på, at også vil komme til at gøre det igen, når mine børn bliver lidt mere selvhjulpende. En ting, man også kan fortælle om mig, hvis man skal sige noget om, hvem jeg er og hvordan jeg er, det er, at jeg har det, der hedder en opmærksomhedsforstyrrelse. Det hedder også ADD, og det er det, der hedder Attention
deficit disorder. Det betyder, at man ikke er i stand til at regulere sin opmærksomhed bevidst, eller det kræver i hvert fald rigtig meget af en. Op i hjernen der er simpelthen nogle signaler, som ikke bliver overført sådan, som de skal, fordi man mangler det signalstof, der skal sørge for, at de her overførsler går godt. Og det fik jeg først at vide, at det var det, jeg havde problemer med, da jeg var 36. Så jeg har været meget, meget stresset i mit liv. Og det har altså ødelagt nogle ting op i min hjerne og givet mig nogle dårlige mønstre i forhold til, hvordan jeg håndterer ting. Og i den forbindelse, der bruger jeg strik rigtig meget. Strik er rigtig godt til at regulere, når man har brug for et ydre redskab til at få ro på sind og krop. Og det er der sikkert rigtig mange af jer, der kender fra almindelig stress. Når man så har ADHD, så kan det være ekstra godt, fordi man måske glemmer, at man skal regulere og overser, at man skal regulere. Og derfor ved jeg, at hvis jeg strikker hver dag, så kommer jeg ned i min krop for ro på min hjerne. Det er de her gentagende bevægelser, der bare er rigtig, rigtig gode for at huske, hvad er det nu, jeg skal huske. Så for mig er strik terapi og medicin og fuldstændig nødvendigt for, at jeg ikke bliver hamrende stresset og har det rigtig, rigtig dårligt psykisk. Nu hedder den her kanal jo Strik og Romantik, og det der romantik, det er mine lydbøger. Det er mine kærlighedsromaner, som jeg hører på lydbog. Jeg kan godt lide at lytte til kærlighedsromaner, fordi det er nemt. Det kræver ikke noget af mig. Hvis jeg mister opmærksomheden, så pyt. Der skete ikke noget, der var så vigtigt, at jeg ikke kunne følge med i resten af bogen. Det sætter ikke noget sådan stort i gang. Det er bare følelsesregulering. Det er beroligende. Det er nemt at have med at gøre. Og så dulmer det stress og tankemylder og alle de der ting, som jeg indimellem har brug for nogle redskaber til. Jeg er rigtig glad for nogle amerikanske forfattere, og derfor så er det rigtig ofte på engelsk, jeg lytter til lydbøger. Men jeg lytter også på dansk. Jeg lytter også til oversat materiale. Jeg lytter også til danske forfattere. Men for mig, der vil det primært være Mofibo og Audible, som er Amazons lydbogstjeneste, som jeg finder mine lydbøger på. Og dem vil jeg også fortælle lidt om en gang imellem. Tusind tak, fordi du lyttede med hertil. Jeg håber rigtig meget, at vi ses på Instagram. Du er også rigtig meget velkommen over på min webside, som hedder strikkerromantik.dk. Der har jeg nogle show notes til mine videoer her på YouTube. Og Instagram er jeg på hver dag, så der kan man altid interagere med mig. Det er et sted, jeg synes, jeg får rigtig meget godt ud af strikkefællesskabet. Og jeg har lært rigtig mange søde mennesker at kende den vej. Så vi ses!